Vi har på opfordring fået en rigtig god idé til en YouTube-video, og det er simpelthen, hvordan man hæfter på sine overlocker. Når man har sådan en firetrådet overlocker, som her er FAF Hobbylock 2,5, jamen, den kører jo bare derudad, men der er altså ikke nogen tilbagesyningsknap. Så hvordan er det lige, vi hæfter på en overlocker? Og jeg har to måder, jeg lige vil vise jer her. Den første måde, jeg vil vise jer, er, hvor man syr hen over startkæden. Så jeg starter med at sy uden stof i maskinen. Det er vigtigt, at trykfoden er sænket, og jeg holder lige fast i min kæde. Så trækker jeg sådan en lang kæde, og så lægger jeg mit stof ind og syr lige til at få fat i stoffet lige med et par nålestik her. Og nålene er nede i stoffet. Så løfter jeg trykfoden, og nålene er nede i stoffet. Og så trækker vi lige kæden ud, så den bliver tynd. Sådan her. Og så lægger vi den ind over stoffet, så den følger ned af vores søm. Husk at sænke trykfoden. Og så kører vi her hen over kæden. Sådan en 5-6 cm, så er vi sikre på, at kæden den er låst godt ind. Og på den måde har vi hæftet vores start herop, så altså vi ikke har nogen løse tråde inder, der kan travle op. Så det var en måde at hæfte på. En anden situation, man kan få brug for at hæfte, fordi i bund og grund er det jo ikke så tit det nødvendigt at hæfte på en overlocker. Hver gang vi syr en søm, jamen så kommer vi egentlig altid på tværs med noget andet end oplægning eller en kantsøm. Men indimellem så skal vi altså ud i at ende med overlocken ud i ingenting. Hvis vi nu havde en oplægning her, og vi skal overlocke sømmen herud over kanten, så vil jeg starte min overlocksøm cirka 5 cm op her og kører ind. Og så kører jeg ned til nålene lige er ud over min foldede kant her. Og jeg kan godt finde på at bruge håndhjulet til hjælp for at være sikker på, at jeg får stoppet lige på det rigtige sted. Her stopper jeg med nålene oppe, løfter trykfoden og trækker stoffet lidt tilbage. Så vender vi det hele rundt. Sådan her. Og så skal vi sy tilbage henover overlocksømmen. Hvis vi får trukket trådene lidt for lange, hvis de hænger herinde og daller lidt, så trækker vi lige trådene her, så vi strammer tråden op. Sådan her. Og jeg er opmærksom på, at jeg ikke får skåret i min overlock det første stykke. Jeg vil komme til at skære i stykker her, men hernede får vi en fin afslutning. Og på den måde kan vi lukke en søm helt præcist, og vi har ikke nogen travle ender her ud over kanten. Så det var lige et par gode, enkle fif til, hvordan du kan hæfte på din overlocker. Følg med på Stof & Sys kanal på YouTube.